dig. Hold en kendelse! Man er jo stjernepsykolog. Så vi skal have min for et eller andet. Jeg kan jo ikke have et barn. Jeg er nede med at slå dem begge to ihjel. Jeg har taget deres barn. Tänk att han kom. Vi ska nog få det här att fungera. Vi ska säkert gå. Min søn er blevet kidnappet. Tror jeg, vil stå og lyve om det? Fortæller du mig det? Hvad fanden, jeg du har fucking givet mig stikket fra. Det perfekta brott. Nu dör hon om så härlig utan mig. Er han død? Han slår mig ihjel. Jeg sværger. Jeg har intet gjort. Intet. Nå, men alt er fint, alt er fint. Alt er fint, det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå? Hvad er det for et menneske, mand? Andreas!